what, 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 I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped up by some shit. Hej Lina! Har du fået nye sko ind? Ja, jeg har lige været spurgt i New York. Kan I ikke overtage over? Også dig, Amor. Inger, vi har lige taget vores jakker af. Der er dårligt indeklima. Så samler vi alle mobilerne ind. Ja, så i dag skal vi så prøve noget nyt. Det er Classroom. I går bare i gang, så går jeg lige ud og tager 5 minutters luft. Kom i gang! Så kan I risikere at trække 2. verdenskrig, ungdomskultur, 1. verdenskrig, terrorisme, internationale organisationer, mellemkrigstiden, folkedrab, den kolde krig. Du smadrer lige fuldstændig hårdt, og så er det bare så dejligt. Så Nina, så skal vi have en færdighedstest. Hallo, hun venter i baggrunden, vi holder kæft for helvede. Anthony, din kaldasker, kom her, hvor det kan blive ud. Ja, selvfølgelig, Louise. Hey Nina, prøv lige at høre her. I skal til afgangseksamen om 3 uger, det passer ikke passe, I ikke laver noget i mine timer. Du har lige sagt, at du lige vil med, om vi laver noget. Prøv, hvis du skal være så flabber, så skal du gå ud for døren, og det er nu. Prøv at høre her, Nina. Nu skal vi simpelthen have en alvorlig samtale her. Jeg synes ikke, I laver nok i mine timer, så derfor har jeg valgt at tage jeres UU-timer. Og bruge matematik. Det kan du altså ikke, Louise. Det er lige det, jeg kan, Anthony, din kaldasker.
I always knew this day would come. We'd be standing one by one with our future in our hands. So many dreams, so many plans. I always knew after all these years there'd be laughter, there'd be tears, but never thought I'd walk away with so much joy but so much pain. And it's so hard